Goddag alle sammen. Velkommen til Gexes nytårstale 2012. Hvad skyder på? Jeg vil lige starte med at sige, at jeg har lovet tro mig, at mennesker ikke at sige penis. Så det vil jeg ikke sige. Og så synes jeg bare, at vi skal til at komme i gang. Jeg har frembrygget denne nytårstale til i dag. Og i år har været et slemt år for det danske gamingmiljø. Men det har også været et godt år. Og i hvert fald for mit vedkommende, så har jeg jo i det her år kun eksisteret i et år. Så i løbet af det her år har jeg fremprovokeret kanalen GIXP Gaming, som I ser den her video på. Og til jer kan jeg kun sige velkommen til den sidste dag i år 2012. Det her år, det startede med, at jeg lavede en kanal i januar. Og den voksede deropad med lidt hjælp fra Brian. Skud ud. Voksede deropad, kørte deropad, det gik pissegodt, fik en masse nye venner, som jeg er så taknemmelig for her i dag. Ydermere vil jeg sige tak. Ej, der har været en masse opture og nedture i det her års YouTube. I det danske community har der været en del drama og en del hacker, trusling og en del elskov, kan man godt kalde det. Det jeg mener med elskov er selvfølgelig alle jer dejlige mennesker derude, der sidder og ser på vores videoer. Manden med de tynde arme, det er mig, I ved hvem det er. Men så jeg kan kun sige velkommen igen. Der er mange der siger til mig i løbet af sådan et år, Gex, jeg ville sgu ønske, jeg var ligesom dig. Og så det kan jeg kun sige, ville du ønske, at du fik 40 anmodninger på Skype om dagen? Ville du ønske, at du fik 40 Steam-anmodninger om dagen? Ville du ønske, at du fik 40 Battlefield-anmodninger om dagen? Ville du ønske, at du fik 40 spam-meddelelser om dagen og 40 spam-opkald om dagen? Hvorfor det lige er 40, det ved jeg ikke. Det passer egentlig meget godt. Og til det er tilknyttet de samme spørgsmål igen og igen. Kig beskrivelsen, det plejer at sige. Det er åbenbart ikke nok. Men nu lægger jeg sikkert mærke til, Gex, hvorfor har de her to bærbare stående? Er det fordi, du er en fed blærerøv? Nej. Det her det er en 5 år gammel PC, som faktisk var den første computer, nogensinde har købt. Det er en Packard Bell laptop. Og hvis den kan holde batterilevetid indtil, at det her det er færdigt, så er det utroligt. Det her er mit nye skud på stammen, jeg lige har købt på afbetaling for Leasy. Så ingen penge spildt der. Og jeg har med, fordi jeg tænkte, dronningen, hun har to ældgamle buske stående i en eller anden lærpotte på hver sin side. Eller også er der lamper, jeg kan ikke huske det. Jeg har to bærbare, fordi det her det er en gamers nytårstale. Lad os skippe videre til næste emne. Hvis der er nogen af jer, der ser med på streams, livestreams, visse arter, eller ser uddedikerede YouTube-film fra random YouTubere, og der indimellem kommer en mærkelig summe i baggrunden. Det lyder næsten sådan en slags knallert. Dette er den såkaldte Scooter John. Jeg har under længere tid, i en dunkel periode af Skype, Prankify, Calls og alt muligt, fundet frem til Scooter John. Men han har valgt at være anonym. Så derfor så, kan jeg ikke sige noget om det. Scooter John er typen med en knallert så hullet, at han kan ekolokalisere hver eneste YouTuber i hele landet. Det han gør er, når han for eksempel ser, at Potter streamer, eller Brian streamer, går tilbage til Brian lidt, så kører han på sin knallert til Skive, og så kører han rundt. Og så bruger han sine ører, fordi han har livestream på sin smartphone, op i øret, og så kan han høre, lige pludselig så kommer der knallert ud på streamen, så ved han, at der var han for et minut siden, så backtracker han, og så ved han lige nøjagtigt, hvor YouTube bor. Det han er i gang med, vides ikke endnu. Og jeg ved ikke, hvad det fører til sig af ting og sager og YouTube-filmen. Jeg kan kun sige, hvad vil den Scooter John? Og hvad har han i sinde? Jeg sagde, at vi kommer tilbage til Brian, og det gør vi helt sikkert. Brian fra Danmark. Jeg vil gerne kalde ham en homie. En god slags, som jeg kalder min far. For os alle sammen. Verdens bedste YouTuber. Han hjalp mig meget i starten. Og på Brian, så har han en evne til at påkalde nogle utrolig fascinerende Twitch livestreams events.
Når Brian streamer, så er han oppe på fuldstændig latterlige seertal. Det er helt ekstremt. Altså, jeg har skrevet ned her, i og med min research. Nu har jeg selvfølgelig ikke spurgt Brian selv, for ikke at forstyrre ham. Men cirka, hvis jeg nu skulle sige 1130 personer, er det ikke rekorden? Eller er det mig, der er fuldstændig fucked up? Men jeg synes i det hele taget, at 1130 personer er ekstremt mange seere at have på en livestream. Og så det kan jeg kun sige, awesome lavet, Brian. Go for it. Der er også nogle beklagelige nyheder her i 2012. Blandt andet livestreams, som tit bliver afbrudt af DDoS og lignende. Til det kan jeg kun sige øv. Og så kan jeg også sige, I behøver slet ikke DDoS mig, for det klarer til at se helt fint selv. Når vi i dette år skal til at fejre det næste år, så skal vi skyde det ind med krudt. Heksehyl, kanonslag, raketter, pis og lort, ud over det hele. Jeg er selv stor tilhænger af det. Jeg kører gerne 30-40 kilo krudt, som jeg stopper ned i en postkasse og fyrer af. Gerne naboens, så er det ikke mistanke. Ydermere vil jeg gerne sige, at hold kæft for er krudt, navnlig heksehyl, dog blevet røvkedelige. I sidste år var der en gut, der fik et heksehyl i øjet. Han mistede synet på det ene øje, og grundet det, den uheldige begivenhed, no offense, jeg følger med ham, der er heksehyl blevet nerfed utrolig meget. Heksehyl i gamle dage kunne man skyde afsted som raketter. I dag, der kan de sige og ikke mere. Det er sørgeligt. Det er ærgerligt. Og det er lort. Jeg synes, vi skulle have det gamle heksehyl tilbage igen. Dem, der på regelmæssig vis sprang i luften i folks hænder og skød af helvede til minimum 10 meter og forpestede hele nabolaget med røg og larm. Det savner jeg. Der er også mange, der har håbet på en hvid jul. Jeg ved godt, at det i dag er for sent at ønske en hvid jul. Jeg personligt er til hvid jul. Og jeg havde egentlig håbet på, at den havde varet over nytåret med. Dels for at gemme alt det krudt, der lander, og dels for at provide en eller anden form for hygge til det ellers så kolde, kedelige Danmark. No offense. Jeg er ked af, at der ikke er noget sne her nytårsaften. Men jeg håber, at I har en fed aften alligevel. Jeg personligt vil drikke mig fuld med Pippi og diverse familiemedlemmer, inklusive kæreste og kæresters kæreste, og så videre, og så videre. Forbrydelsen 3 slog i år igennem, som var en utrolig spændende begivenhed for voksne, ældre og yngre, no offense, som i disse mange episoder slugte Sandra Holm, eller hvad fanden hun hed, til sig, som var hun en familiemedlem i en sweater skjorte. Andet er der ikke at se forbrydelsen. I år har jeg fornøjelsen af at skulle kåre årets spil. Og dette spil er et spil, jeg har spillet meget, utrolig meget, fucker meget, no offense. Et spil, som hedder Just Cause 2. Jeg ved ikke, hvor gammelt det er. Jeg ved ikke, hvornår det er udgivet. Hvad jeg kan sige er dog, at det er et fedt spil. Så respekt herfra. Og no offense. Spillet Just Cause er et sandbox-spil a la GTA og Prototype. Det er faktisk en ret god blanding. Det handler om er at skyde en krog igennem uskyldige mennesker og hække dem bag på en kampvogn eller et fly og så flyve helvede til. Dette spil underholder mig utrolig meget. Det koster ikke særlig meget. Jeg kan klart anbefale at købe det. Det er det værd. Det er pengene værd. Køb det. Køb det. Og køb det. Ydermere er vi nået til det sidste og meget afgørende emne i denne nyhedstale. Dette har med konceptet no hate og no homo at gøre. Det her er et koncept, der på YouTube har udviklet sig igennem et par måneder, jeg vil skyde på en 5-6 måneder, hvor folk ganske enkelt er begyndt at sige fuldstændig latterlige ting. Nu vender jeg tilbage til no homo. No homo er et udtryk,
der angiveligt bliver brugt, når du skriver Gex, jeg elsker dine videoer. No homo. Gex, jeg synes du er nice. No homo. Jeg elsker dronningens nytårstale, den gør mig så glad. No homo. Jeg elsker min kæreste. No homo. Dette eksempel er langt fra smart. Det er direkte uklogt og direkte forvirrende. Jeg har i sinde i det nye år at bruge udtrykket no homo så meget, at jeg alle sammen droppe det. Ligesom fede fagget, det er jo ikke sjovt mere. Jeg vil simpelthen bruge det udtryk sønder og sammen. No homo. Jeg sad i går sammen med nogle gutter, det har så været i forgårs, hvis man skal tage højt for det, er det i morgen, der kommer ud, og snakkede random. Det var Winter Cove, det var Sabert, det var Captain John John, det var Sophie, det var hele banden, Winter Cove, Soda, Benny One, alle de dejlige mennesker, som jeg snakker tit med. Der begyndte vi på et tidspunkt i vores samtale at komme ind på konceptet No Homo. Og det var sjove tider, det var det. Det er utroligt, hvad ordet No Homo blev brugt til. Det samme som at skrive Gex, jeg så dig gerne med en dildo i røven, og mig, der slikker på dine patter, mens vi dansede dansk folkedans midt på søen i en frosne vintertid med stive nipples. No homo. Det giver ikke mening. Gex, jeg vil gerne voldtage dig hårdt bagfra med min store erigerede cha-cha-cha. No homo. Det giver ikke mening. Det er forkert, og jeg synes helt sikkert, det burde blive stoppet omgående. En andet udtryk, som jeg startede den her session med at sige, var no hate. Det er også et udtryk, der er i takt med de danske YouTube-kanalers voksen og gjort sig gældende til brug af folk, der kommenterer videoer. De skriver følgende: Gex, du er en fed idiot. No homo. No hate. De skriver følgende: Gex, jeg kan ikke lide din video. No hate. Eller Gex, jeg synes du er en fed idiot. No hate. Her kan man godt diskutere, at no homo måske klinger bedre, men konceptet no hate må stoppes. Jeg bryder mig ikke om dine videoer, de er lort. No hate. Gex, du er en idiot. No hate. Dette koncept, dette ordsprog, er forkasteligt og forkert. Det giver ikke mening. Stop. Tak. Jeg er blevet bedt om af min højt ønskede og elskede producer, Faggot John, at lave den her video så kort som muligt, og med så få ord, indholdende penis og andre ting som muligt, for at gøre den mere voksenær til det voksne publikum. Ydermere beder Faggot John mig om at minde alle sammen om, at næste år får I også regninger, næste år vil der også komme sne, og næste år er der sikkert også nogle andre, der får heksehyggeligere. Til det kan jeg kun sige, brug sikkerhedsbriller, pas på jeres fingre, no homo. Fingre er vigtige, også når vi ikke går i skole. Fingre kan bruges til mange ting, no homo. Og så er der en sidste ting, som Faggot John har bedt mig om at sige til alle sammen. Gud bevarer Danmark.